All alone, I'm left behind. Hvis du gerne vil beskytte din iPhone, iPad eller iPad Touch, så kan de her to ting give dig ekstra beskyttelse. Det her, det er en til høretelefonerne, som du stikker i, og så bliver der sørget for, at der ikke kommer støv og snavs og sådan noget ned i. Og den her, den virker lige sådan med til dokken, hvor du bare smider den i, eller sætter den i, og så er du sikker på, at der ikke kommer noget støv eller noget på. Og den er egentlig ret nem at sætte i. Vi har vores iPhone 4 her. Og hovedtelefonerne, det er altså bare at stikke dem i her. Så sidder den i, og den fylder ikke ret meget opad, så det er super fedt lavet. Og den her dock til dokken, også super nem at sætte i. Jeg skal lige huske at vente den rigtigt, og så er det egentlig bare hurtigt lige at presse den ind, og så sidder den der egentlig også bare. Normalt der har jeg også et cover på, da jeg synes det er super vigtigt at beskytte sine gadgets, specielt sin iPod og iPhone osv. Det skal lige siges, at de her to beskyttelses, de kan bruge til alle Apple produkter, og den her headphone beskytter, den kan egentlig også bruge til alle MP3-afspillere generelt. I can't hide, like twisting